Hvad så, YouTube? I dag så spiller vi inde på Uber, og vi skal bare lave noget 3v4, som man kan se her. Og velkommen til min nye kanal, Slow Gameplays hedder den. Velkommen. Det er til CSGO og Minecraft kanal på samme tid. Ja, men altså... Altså, den her kanal, det er præcis den samme som før. Og ja, vi er lige ved at runde de 50 subs. Og det er meget dejligt. Hvor fuck var han henne? Nå her. Kom så. Ej, fuck, sorry. Det der, hvad? Hvorfor hedder den Dranglord, når det ikke engang er en Dranglord? Nå, fuck it. Han har navngivet et eller andet våben, som der alligevel ikke engang er en Dranglord, så... Let's go. Så vi skal bare dræbe alle mulige shit. Ej, okay. Kom. Nej, seriøst? Fuck, jeg er dårlig i dag. Jeg ved ikke, hvad det lige der sker i dag, men altså... Nej, det er også fordi, jeg røg noget i branden eller noget. Vi tager bare en lille pistolrunde. Tror jeg. Vi tager bare en lille pistolrunde. Kom nu. Okay. Det er ret godt. Det var meget nemt. Fik jeg lige 3 headshots der. Først lige med Tech 9 og så 2 med M4 her. Det klip, ikke også? Det var fucking vildt. Altså, det var godt klip. Godt klip. Jeg taler aldrig sådan endnu en mic. Hvis I går ind på Uber, så kan I møde mig, og så kan vi chille lidt herinde. Fuck. Så kan vi chille herinde sammen, og det vil blive rigtig grineren, hvis I gjorde det. Det vil bare betyde, at så vil I hvert fald komme ind og hygge sig med mig og nogle andre. Men altså, jeg taler ikke min mic. Og det jo nogle gange gør jeg, hvis det kun er mig og nogle andre. Men altså, hvis det er nogen, jeg ikke rigtig kender, så gider jeg ikke. Okay, nu er det begyndt at være i 3v1, eller 3v3. Så det er meget godt. Fin kniv her. Meget fin. Meget fin. Nej, det er ikke min. Det er en, jeg bare lånt. Næste gang jeg recorder, så er den væk. LOL, Dranglord! Nice. Skal man også lige have en Dranglord her? Nice. Nej, hvor den fed. Den er filtestet eller sådan noget. Det ligner en filtestet, den her. Den er den nok, jeg aner det ikke. Det tror jeg, den er. Jeg kører 80, og hvad fuck sker der for de der lagspads, der kommer? Der var til venstre. Jeg prøver nu. Fuck mit liv. Den her pistol, den findes ikke. Jeg forstår. 360 no scope. Yeah, man. 360 no scope. 360 no scope. Men ja, YouTube, jeg tror det var blevet alt for den episode. Jeg vil bare sige, at den her YouTube kanal, det er ikke kun en Minecraft kanal nu. Det er en det er også en, ja, jeg er noget i munden. Det er også en CSGO kanal. Så vi ses YouTube. Hej.